Hej, jeg hedder Jesper. Jeg arbejder for Nemo.dk. I dag vil jeg fortælle lidt generelt om Goronjes fryseskab. De fås fra 85 cm højden og op til 180 cm, som det skab, vi ser her. Udover det, så er der nogle forskellige farver. Selvfølgelig den hvide, vi ser her. Og så findes de i rustfri stål, og så har de en model i sort også. Og der findes også tilsvarende, hvad kan man sige, matchende køleskab, så man kan lave sådan en side-by-side-løsning, der passer sammen både i farver og model her. Udover det, så er det vigtigt at sige, at et lavt energiforbrug også betyder meget for Goronje. Så derfor har de modeller både i A+, og A++ også. Så det er muligt at finde et skab, der ikke bruger op meget strøm. Der er også en smart detalje her, når vi åbner skabet. Prøv at kigge her engang. Grebet hernede, som er med til at tage det her vakuum, der kan være, efter man har åbnet fryseren, lukket den igen, og hvis man så vil åbne den lige umiddelbart efter. Det kender alle til, at det kan være lidt svært at få det op. Så der bruger grebet som de her to paler hernede, som lige går ind og trykker ned i siden hernede og er med til at åbne. Rigtig god ting, at der er to af dem, fordi det er med til at, hvad kan man sige, fordele trykket, så man ikke laver skader på fryseren, når man åbner det. Så det er simpelthen bare en stærkere løsning der. Og den findes på alle deres nye fryseskab i 180 cm. Grunden til, det er på de høje modeller, det er simpelthen fordi, at jo større skabet er, jo mere vakuum er der inde i. Så det er en rigtig god ting det her. Modellen, vi kigger på her, er et no-frost fryseskab. Det vil sige, at der bliver ikke skabt noget rim eller noget som helst ind i skabet. Den afrimer simpelthen selv, så man skal ikke i gang med det her med at slukke den og tømme fryseren og stå og lade den tøre op og vand ud over hele gulvet og alt det her. Det er der ikke noget af her, hvis man vælger en model med det her system, der hedder no-frost. Og det er angivet på varen derinde, om den har det eller ej. Så det er rigtig, rigtig effektivt. Udover det, så er det selvfølgelig at sige, at man kan sige, kvalitetsmæssigt, jamen, så er det nogle solide ting, de laver. Og man får en fryser til en rigtig, rigtig fornuftig pris, men samtidig også af en super god kvalitet. Så der burde være, hvad kan man sige, model til de fleste her også, kvæg de her forskellige højder og sådan noget, der findes. Så det er nogle rigtig, rigtig fine produkter, de laver. Skulle du have spørgsmål til Goronjes fryser her, eller nogle andre ting, er I velkommen til at kontakte mig eller en af mine kollegaer på mail eller telefon.